navn er Mads Sittebæk, og jeg sidder og spiller videre på noget Team Fortress 2. Så det går jo... Mads, kig lige efter, at der er en spejmand, og så er du bare ligeglad. Ja. Du er bare sådan en sigterstyle total. Ja, men jeg fik 9 headshots B. Så er det fuldkommen ligeglad. Nej. Dammit. Så mister mit hoved. Oh, jeg tror ikke den her episode. Jeg ved ikke helt, at vi laver den her episode 15 minutter. Det gør vi. Hallo B. Ham det er Chiles. Han har Chilas. Han har AVP'en. Skal vi se Chilas. Chilas. Han er på vores hold. Ja, han er bare død. Ja, han spawner vi lige om lidt. Wow! Mads, hallo! Hvad? Spy! Tak fordi du sagde noget før, døde. Det er ikke, man hele tiden kun sigter, Mads. Jo. Nej. Hvis man er Mads, så er det. Ej, selvfølgelig sådan der tealer, så slikker til Demo. Dammit. Nå, B, du har ikke så mange points, hva? Nej, det er da bare ærgerligt. Jeg har bare 58. Undskyld. Hvad er klokken? Den er 5. Ikke nogen andre snakker. Nej. Har jeg ikke. Åh, zombie fin. Find eller fuck han hedder. Please, få ham. B, hvorfor bruger du Bazaar Bargain? Det er okay. Seriøst, mand! Oh god, mand! Fuck, hvor de hacker lige nu. De er sådan som dig. Oh god. Og jeg så skulle have deres sniper på den her, som de bruger. B, det er sådan set ikke derfor, det er på grund af, de bruger aimbot. Brune, de kan ikke ramme på de vinkler. Jeg er ved med, at de får headshot på mig som scout. Ja. Eller de fik så ikke headshot, men... Oh my god, det der var heldigt for mig, ellers var jeg død der. Ja, han kunne lige ramme mig i halsen. Hvor er de træls. Nej, mand. Hvad er det? Når jeg kigger på min skærm, så dør jeg.
ham det er så godt af noget. Fucking soldier. Oh my god. Wow, det var lige før jeg gik ind i en, der sigtede på mig. Alert. The enemy has taken our intelligence. Oh my god, seriøs? Ja. Oh my god, det er så glitchy ud. Det ved jeg ikke. Oh god, man. Hallo B, jeg blev, da jeg rocket jumpede, så blev jeg knife i ryggen af den der stav, der gør, at man bliver til is. Og så, og så røg jeg bare af helvedes til hen som sådan en isklump. Og så skifter serveren bane. Jeg tror faktisk også, jeg skal afslutte den episode for hvor nu. Hvor lang tid har den været? Hvis vi også skal op til noget andet. Hvor lang tid har den været, Mads? Den har været 7 minutter. Jo, men vi vil sige mange tak for, at I så med. Ja. Hej hej. Hej, hej. Ja, hej. Ses.